Jeg er med i Grøn Lyst, fordi jeg tror på, at vi skal ud og finde de rigtig gode, bæredygtige løsninger. Selvom det selvfølgelig i dag er en konkurrence, og vi konkurrerer mod hinanden, så det vigtigste, vi kommer frem med i dag, er et stærkere netværk. De kompetencer, som vi får fra det her, det er helt klart noget, hvor altså, vi er selvfølgelig blevet meget bedre til at pitch, og vi er blevet bedre til at se tingene fra en anden synsvinkel. Og det er jo simpelthen ved, at vi har fået så meget feedback, som vi har inkorporeret i vores projekt. Vi fik nogle spørgsmål i dag, som jeg kan regne med at få faktisk. Og det giver en lidt at tænke over. På den måde så får du en masse input og gode råd måske fra dommerne, du kan arbejde videre med. Og man får et boost i selvtilliden, ikke kun fordi man kan snakke godt, men også fordi at det du laver har en betydning, og det er fedt at mærke. Vi er nødt til at få meget mere fokus på at få forskningen ud og blive til rigtige produkter. For det er først, når de bliver til rigtige produkter og rigtige løsninger, at de har den impact, vi går og drømmer om. Man skal være med i Grøn Dyst, hvis man har noget, man er passioneret omkring. Du får en god mulighed for at komme ud med din idé. Og man er ikke kun begrænset af, at man skal have et kæmpe projekt for at være med. Det andet, jeg får ud af at være her, det er, at jeg faktisk får sådan lige se, er der for nogle teknologiområder, der er ved at flytte sig lige nu, og så måske også møder nogen, der kan enten være et konkret projekt, jeg tænker, det har jeg da godt tænkt mig at se, om man skulle investere i, eller i hvert fald lige møder nogle folk, hvor jeg godt kan mærke, okay, ham eller hende, det er lige noget talent, jeg lige skal holde lidt øje med.